Hej sammen, velkommen til. I dag der spiller vi noget mere inde på, eller noget mere PvP som min dag. Og i dag så spiller vi inde på Shrish, og I kan sikkert se, at det lægger ikke så meget mere. Jeg har optaget med fraps, men der var en, der kunne hjælpe mig, sådan så jeg kunne få, flere FPS end 100 eller en 60. Så nu kan jeg simpelthen køre 100 FPS. Og det er helt fint for mig, for jeg lægger slet ikke. Så vi kører bare til første game. Så ind i første game. Det kan måske være mig, Mathias, der vi skal tage en vin, men der er faktisk et bare røv. Jeg er ikke så god til PvP. Ham. Hvis jeg ikke får ham, så er jeg seriøst ringe. Godt nok. Jeg er blevet sådan bedre med buen. Okay. Han rammer der. Og han kan godt slå. Godt. Han spiller ikke det så godt igen mere. Men jeg spiller heller ikke meget godt. Oj, fuck. Den var ud. Kan vi... Ja, vi cutter... Nej, jeg har også lige noget at snakke om. Det er, at jeg synes ikke, at jeg får så mange likes og kommentarer. Så jeg synes... Altså, et like vil gøre mig rigtig glad, fordi jeg får ikke så mange likes mere, som jeg har gjort. Jeg får sådan... Altså, jeg ved godt 26, der mangler sikkert. Det er mange og sådan noget. Men hvis jeg kan få flere, er det jo bare perfekt. Så... Altså, jeg subscriber nu. Hvis I liker min video, så bliver jeg vil blive rigtig glad. Okay, hvor er den henne? Okay, vi skal lige... Laver han? Hvad laver han? Er han dum? Han er faktisk okay nok. Jeg skal få at lave noget armor challenge. Og så noget armor challenge. Quick. Ej, hvor det fuck, det blev svært. Okay, jeg fik ham faktisk ned på 3,5 liv. Hvad laver han? Nå, han var om til at lave nu, det kan du godt glemme om. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Nej, fuck! Nej, hvor er det dumt. Det kan du godt glemme alt om, dude. Jeg flikker ham, jeg tror jeg er sådan der. Easy. Jeg ved godt, det kan. 2, så er der faktisk ikke noget, så vi kommer ind i en vin. Jeg tror, vi tager den her med, og så slutter vi den nu kort. Nej, den her, hvis der er lang kø, så tager vi en til. Eller hvis der er lang kø, tager vi ikke en til. Men jeg skal med. Wow, han er hack! What a heck? Macros for lives. Er du galt? Jeg kunne intet gøre på ham der. Wow.
I'm recording. Ham der, han bliver i hvert fald bandet, håber jeg. Hvor er vi hen? Hun skal virkelig bare redde mig i det her spil. Jeg skal ikke tage mig. Men jeg kan... Wow. Ja, den får du 360. Wow, hvad kan jeg gøre? Hvad kan jeg... Nå, jeg vil bare lige sige tak, fordi I gav os med den her video. Jeg håber, I har nydt den. Og smid endelig et like, det gør mig ekstremt glad. Og smid en kommentar op. Og ja, så er der gerne at sige, at vi ses. Hej!